Jeg vil gerne spise på restaurant. Hvad vil du bestille? Kan jeg få noget at drikke? Jeg vil gerne bestille en flaske vand. Maden smager rigtig godt. Jeg kan ikke lide maden. Undskyld mig, jeg er straks tilbage. Jeg vælger kartofler med salat til. Vil du række mig saltet? Kan jeg få noget frugt? En appelsin ville være godt. Jeg er vegetar. Kan jeg få et æble, tak? Kan jeg få en banan? Jeg er rigtig sulten. Lad os bestille noget pizza. Er du vegetar? Jeg er vegetar. Jeg elsker kage. Jeg vil gerne have den kage. Drikker du te eller kaffe? Kan jeg få noget kaffe? Kan jeg få noget cola? Kan jeg få en sandwich? Den med tunsalat, tak. Den med kylling, tak. Den med ost, tak. Må jeg få noget chokolade? Vil du have noget slik? Jeg er tørstig. Kan jeg få den muffin? Jeg vil have noget chips. Kan jeg få noget juice? Jeg er ikke sulten mere. Jeg elsker krydret mad. Tak for en dejlig aften. Jeg går hjem nu. Farvel.